Okay, vi får bare spise alle fucking pebernødder og byde folk velkommen tilbage. Så kører vi. Og vi er... Der er så 5 julemænd her. De deler på noget. Nå, hvor er de søde. Pebernødder, det er godt. Og der er julemusik dernede. Vil du takke af? Det var det, og vi håber, det var skabt godt med, og det var på altid. Så kryds